Hej, det er Horsens skoleblad i Bakkeskolen. Vi sidder her ved Bakkeskolen, som I kan se. Se der. Ja, men vi vil gerne lige snakke lidt om Bakkeskolen. Hvad har du lavet, Patrick Nørgaard Jensen? Hvad du går og laver her på skolen? Er du ikke skolens hurtigste? Jo, det er jeg. Og jeg er skolens stærkeste. Ja. Jeg er skolen. Der er mange, der tror. Men jeg er ret stærk, når jeg bliver sur. ja, prøv at se ham løbe. Løb. Nå, kom. Så er der også en, der hedder Patrick J. Jeg har lige løbet, fordi at, jeg er så hurtig. Patrick J. Han kunne desværre ikke være her i dag. Han er skolens homoseksuel. Han er homoseksuel. Han ved det ikke selv. Hans kone hedder Kjell. Ja. Men hvorfor kan vi ikke bare lige se lidt hej til min kæreste? Hun hedder Susanna. Susanna! Kommer du ikke? Nej! Ja, hun kunne desværre ikke være her i dag. Ja. Men nu vil vi invitere en gæst med ind i studiet. Vent lige lidt, jeg henter ham lige. La la la. Jeg henter ham. Men så kan jeg sige, at det her, det gør vi kun en gang. Fordi vi gider ikke. Men vi husk at like og subscribe og skrive en kommentar. Så, men ja. I kan se, at vi ser her i sandet, og vi ser på sandet. Jeg ser på sandet. Så I kan se, at jeg ser på sandet. Og der kommer vores gæst. Hej! Jeg er Sten Stenmannsen. Jeg er glad for at være her i dag. Jamen, hvorfor kan vi ikke lige sige hej til min allerbedste ven, Patrick? Ja, det var ham, der var her lidt tidligere i programmet. Nu skal vi hen til Medina. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Medina, nu kan du simpelthen stoppe det der lort. Det passer ikke, at du hele tiden skal synge sådan grimt. Okay. Det synger jeg bare. Så kom.